Poulsen fra DKA her. Jeg vil gerne vise jer lidt omkring vores bådcovers. Det, der var vores tanke med de her bådcovers, det var jo simpelthen, at man på en nem måde kunne kamuflere sin skydepram i en ønsket farve. Det kan være hvid, eller det kan være all-round camouflage, som det her til siv. Og jeg vil lige demonstrere, hvordan og hvorledes det er. Det er jo klart, vi kan jo ikke 100% opfylde alle mål til alle pramme, der findes. De her er generelt lavet til bobler og til måske lidt mindre pramme. Hvis det er, at man har en pram, der er lidt længere, så må man altså muligvis lige klippe hul i den ene spids af den, så at man på en eller anden måde kan få det til at passe. Det er jo op til en selv. Men nu vil jeg i hvert fald vise, hvordan man hurtigt kan komme til at forandre udseendet af ens skydepram. Her har vi en hvid boble. Normalt til åben vand. Fint, fint. Kniv lidt ind i sivene. Hvordan gør vi så det? Jamen, med denne her kopper, der gøres det forholdsvis nemt. Der er elastik i bunden her, så at den ligesom kan slutte tæt til omkring pammen endnu. Og så herover i den anden side. Sådan. På denne her måde, så har man altså kamufleret sin pram efter forholdene til siv og ting og sager. Det der er lige præcis på denne her kamuflerede kopper, som der ikke er på den hvide, hvor man skal ligne svaner, det er, at der er sådan nogle bånd derpå. Så man kan udmærket klippe noget af vegetationen af, siv eller hvad man nu har lyst til, og flette det ind under der. Vi har ikke lavet plads til cockpithullet. Vi har ikke klippet et cockpithul i det her. Fordi det må man gøre individuelt. Igen er der jo forskel på, hvor cockpithullet sidder, og måske den enkelte jægers ønske om, hvordan og hvorledes han vil gøre det. Så det må man selv lige finde ud af. Skal jeg i en eller anden måde et cockpithul, der passer til en selv? Men på denne her måde, så kan man kamuflere sin pram meget, meget nemt og meget, meget hurtigt. Man kan også sejle med den på. Den yder ikke noget modstand ned i vandet, fordi elastikkerne trækker den op under. Så det er en genial måde at gøre det på. Vi vil så vise jer i næste lille filmklip her, hvordan og hvorledes med snowcoveren, hvordan vi ud på åben vand kan skyde gæs i disse hvide pramme, hvor der så ikke er noget genskin, fordi gelcoat skinner jo kunstigt i solen. En svane skinner ikke kunstigt i solen. Så igen drejer det sig om at få så lidt genskin af sol som overhovedet muligt. Og det gør man ved simpelthen at betrække det med hvidt stof. Vi ses på næste filmklip.